Hej. Jeg er min nye hjem i Thailand. Med elektrisk bord. Med fjernbetjening. Dejlig udendørs areal. Med fine palmetræer og mangotræer. Udendørs bruser med tropical rain shower. Og spiseplads og soveplads. Og så en af de to kørestoltramper, der er lavet for at kan komme ind. Den anden, den er herude. Du kan se den igen der. Lidt rodet værktøj, og jeg er ved at gøre klar til at komme hjem til Danmark. Så vender vi os lidt rundt. Der er også lige en lille rampe for at komme ind. Men det er kun 3-4 cm trin. Og så er der en dobbelt fransk dør i massiv mahogni. Og en dejlig stue. Vinkelstue med køkken ude i et. Så ser vi det fra indendørs siden. Mere værktøj, som skal ud bagved, inden jeg skal hjem af. Og min gode hvilestol, som jeg blev nødt til at have en håndklæde ved ryglænet på grund af varmen. Ellers så smelter jeg sgu. Sofa. Subwoofer. Og min super gode fan. God investering. Drejer vi lige rundt og kigger lidt i køkkenet. Der er køkken og stue i et. Der er også en blæser med fjernbetjening, så den kan drejes ud, så den kan give vind ud i køkkenet, mens man laver mad. Computer. 50 tommer fjernsyn. Så er der en gæsteværelse, som også er lidt rodet rum, så længe der ikke er gæster på besøg. Men storebror, han har jo planer om at komme ud, så der er lidt arbejde til ham der. Få samlet noget hylder, glashylder til badeværelset og få det sat op. Og han kan også godt få lidt vind. Der er ingen aircondition inde i endnu, men så han må nøjes med blæst. Men det er meningen, der skal sættes aircondition op her, lige over vinduet. Det var der ikke penge til endnu. Rom blev bygget på en dag. Så videre til en anden værelse, en mindre værelse, men også gæsteværelse. Der kan sagtens stå en 3/4 seng eller en forløs seng, sofa seng eller noget i den stil. Men indtil videre er det bare sådan lidt rodet rum, og så er der en skrivebord og en par blæser derinde også.
blæser, dem kan man ikke få nok af i Thailand. Og så er der en lille badeværelse. Gæstebadeværelse, men der er med brus og varmt vand og det hele også. Så vil vi videre til soveværelse. Masser af puder. Og min tablet holder, specielt tablet holder, når man er doven og ligger i sengen og læser nyhederne eller ser dansk tv. Og der står min kuffert og klar til, så småt at begynde at komme tilbage til Danmark igen. Som I kan se, så er der masser af skabsplads. Og herinde har jeg også en blæser. Jeg har blæser i alle rum. Jeg kan simpelthen ikke gå den værre. Det er også med fjernbetjening, så jeg kan ligge i sengen og styre den. Og så er der aircondition også helt ny, som ejeren har monteret. Og så er der en 32 tommer fjernsyn. Og så er der min skønne badeværelse, som jeg var super glad for. Første gang i 6,5 år i Thailand med en badeværelse, der fungerer til kørestol. Alt herinde er nyt. Fliser på væg og på gulv. Ny håndvask, ny toilet, ny bruser. Bare håndklæderne, de er vist gamle. Men bare se for det. Så er det ret nyt. Og skide godt. Hvis man kan se det om lokum. Og så udgang fra toilettet, direkte udgang til baghuset, som er opbevaringsrum også, hvor jeg opbevarer pladskasser for nogle af mine bekendte, blandt andet også for mor Gej, og jeg har en fin vaskemaskine af dansk kvalitet. I stedet for de der tegmodeller, hvor man skal læse det i fra oven. Det fungerer ikke særlig godt, når man ser kørestol. Og så har jeg en cykel stående ude, så Jan han kan få noget motion, når han kommer. Palmetræer. Og krukker med vandplanter og små fisk. Og i de krukker, der ligger moskitoerne er æg, og de små fisk, de spiser ægene, så vi er stort set moskitofri her. Der er også en krukke med vandplanter. Der kan man se den laveste del af min rampe. Dejlig lille oase midt i byen.
prøve at se det udefra.